Hej så alle sammen. Du må også gerne sige hej, Selina. Det siger du. Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til min Let's Play. Jeg sluttede med, at jeg skulle ned og finde noget iron. Men det bliver ikke til noget, fordi ja, det er egentlig ikke rigtigt hvorfor, men skal have noget cobblestone. Jo, den her der. Så er det så bare sådan pæne. Hvor skulle der gøre til det? Men jeg tænkte bare at lave bare et eller andet stort hus eller sådan noget. Hvad fanden sker der? Jeg rører ikke noget. Vent der. Jeg ved ikke. Skulle jeg lave et eller andet herinde? Fordi jeg vil rigtig gerne have nogle nye ting og sådan. Jeg vil rigtig gerne have et lidt stort hus. Men I må undskylde, hvis jeg ikke kan høre mig så godt, men de må bare lige leve med indtil at jeg får fikset nogle, eller jeg kan finde ud af de ting, som man kan gå under, da man skal YouTube og sådan. Det kan også godt være, at der kommer nogle næste videoer, for eksempel, for jeg skal her på lørdag skal jeg ud og passe 2 miniatyrsætlænder, eller hvad man nu kalder dem. Dem der man kan gå små ture med og alt det der. Jeg tror godt, I ved, hvordan det er. Men hvordan får jeg altid det her? Jeg tænker bare, herinde kommer det bare en rum eller sådan noget. Så var jeg nu bare lavet en gang her. Det ville være fint, hvis det var godt sådan her. Og så lavede jeg bare sådan et eller andet. En slags stald eller sådan noget. Det må jeg faktisk godt kalde det. Selina. Det er mega irriterende. Hun gør ikke noget. Du rører ved den der grime, som der får til at lyde mega irriterende. Hvad vil man sige irriterende? Nej, jeg sagde, som der lyder mega irriterende. Jeg har jo ikke gjort noget. Nej, det lyder bare irriterende. Det er lige præcis det, der jeg mener. Så bliver det bare ikke åbenbart. Dejligt. Det er dejligt, man har en søster. Virkelig. Selina. Ja? Det er dejligt, man har en søster. Ja? Nope. Men der kommer mange sådan byggeting. Sådan der. Ja. Der er mega meget bygget. Jeg ved ikke helt hvorfor der er det, men jeg tror bare, jeg valgte, at der skal være. Bare et eller andet herinde, som nogle senge. Gæsterum eller sådan noget. Selina, gider du godt at holde din mund? Hvad jeg sagde? Jeg prøver lige at gøre noget her. Så det er ligesom om, at der er... Hvad? Selina?
lige holde op. Så jeg har lavet mig pickaxe. Nå, I ved at dø af sult, eller? Nej. Så jeg skal ikke lave noget mad, eller hvad? I tager bare noget brød. Jeg må gerne lave mad, for jeg gider ikke have brød. Skal det bare være en gang pasta eller sådan noget? Nu er det godt mad. Og lige god. Så var det så. Nogen, der bruger den her glas her, eller er det bare det er over and out? Hvor du ved godt, at jeg filmer til YouTube lige nu, ikke? Nej. Hej hej! Mor! Hold op. Selina, kan du godt få den dåse dernede op på din seng, så skal altså, hvor mange solvand har du gang i, skat? Der står 2 her. Jeg har kun taget en. Der var kun en nede i køleskabet, så den tog jeg der. Så den der, det er den, der står deroppe, kan du tage det? Nej, den er fra i går. Så den her, den er fra hvad? I dag? Der er rimelig meget Den i. der stod der. Den er fra i dag. Ja, og den der, den er vist fra et eller andet. Bare jo, bare du lige får dåsen ned deroppe fra. Ja. Det kunne altså til at være en lille smule meget bedre til lige at rulle op efter. Nej. Nu vil det være, at jeg sætter græs. Mm, 7 minutter. Men jeg ved godt, at jeg ikke har fået nogen likes på den anden video, men jeg vil bare så gerne lave den. Det skal ikke være der. Bæse. Putterne. Mund. Lad mig lige få lavet alt det her om til cobblestone. Men ja. Den her video skal også bare have 2 likes. Jeg vil lave lidt jeg vil lave lidt på det, mens at I ikke eller jeg vil gøre det off camera. Altså er månen allerede stået op selvom? Nå ja, det var bare sommer. Men ja, vi ses så til næste gang. Ja. Bare 2 likes på den her video også, så vil jeg blive rigtig glad. I må også gerne kommentere, hvad I synes om den her video. Men vi ses til næste gang.